Så skal vi finde ud af, hvordan det er gået med Fjordløb 2004. MLTV Sporten har været på besøg hos en af bagmændene bag projektet for at skrabe penge ind til juniorafdelingen i Munkebo Boldklub. Vi har været på besøg hos Jens Birkeslund. Jamen, det gik faktisk rimelig godt. Der har været et flow af mennesker igennem hele dagen. Da vi gjorde status, så mente vi ikke, der har været så mange. Men da vi så snakkede med alle krammerne, de har endnu ikke tjent mellem 15 og 1800 kroner om hver. Så det må betragtes som værende godt for dem. Selve løbet, der var der 29 tilmeldte og 28, der løb. Og der tror vi, det er værd. Det var først strandvejr, der var. Og der tror jeg, folk de tog stranden, og vi kunne løbe. Og det kan vi sådan set godt forstå. Sådan er det jo. Men vi har fået så stor respons fra de løber, der var med, at selve løbet, afdækning af veje og terrænmæssigt, det var kanon. Så de vil gå ud i deres klubber og sige, at næste år, der skal de alle sammen løbe i Munkebo. Så der håber vi på, at vi kommer op på mellem 100 og 200 løbere. Det vil sige, at det her med kommunikationen til de forskellige deltagere, det har været vigtigt for jer. Det er måske svært at komme i gang med sådan lige første gang. Det er jo meget svært at komme i gang første gang. Altså, først skal de ud og rygtes, og så skal de ud og snakke de forskellige løber, der var, og sige, jamen det var rigtig godt. Det var godt tilrettelagt. Der manglede ikke noget. Det eneste, det var, at vi kiggede på 20 km. Den blev desværre kun 17 km. Men de tog det med oprejst pande alle sammen, og sagde, at næste år, så var den så 20, og det lover vi så. Så det, vi havde nogen fra Middelfart, der kom og løb fire par. Og det vil tage hjem i deres klub i hvert fald, og sige, at vi kommer næste år også. Om så tidspunktet er det rigtige, det skal vi hen og få nu af. Men det bliver i hvert fald noget næste år også. Hvad er det, der trækker løberne sådan en tur som i Munkebo her? Er det den gode udsigt, eller hvad er det? Jamen, det var udsigten. Og plus det, at det var løb på asfalt, det var op ad bakke, det var på stier, det var på grus, og det var dækket af, så de ikke selv skulle løbe med trafikken. Det betyder meget for dem. Nu nævner du selv, at I har fået så gode responser, at vi kører det her næste år. Skal det her være sådan et langtidsprojekt, at I får op at stå, at I hvert år vil arrangere det her? Så længe jeg er med i juniorafdelingen, så bliver det i hvert fald et projekt, vi vil tage mere med. Krammerne også, de sagde også, at de vil meget gerne have bygget et stort krammermarked op her i Munkebo igen. Det har der åbenbart været for mange år siden, noget som jeg ikke er kendt til. Og det var en god succes dengang, men det er så bare gået ud i sanden. Og det prøver vi så her, og se om vi kan få at gøre meget, meget, meget større næste år. Og det har de lovet at hjælpe os med også. Og de andre løbere har også lovet at hjælpe med at komme og måle ruten 100% professionelt lap. Så det hele skulle være time og tilrettelagt til næste år. Nu siger du krammermarked til næste år. Hvor mange vil I gerne have, der kommer derned til sådan en krammermarked af krammer for eksempel? Og hvad kan I rumme? Hvor meget kan I magte som sådan en lille forening? Jamen, magte, selve krammermarkedet er ikke det store i det. Det er at tage mod tilmeldinger fra krammer, og så får de udleveret en bås, hvor de kan stå. Og det, vi skal tjene lidt penge på, det er ved salg af sodavand, øl og pølser og slik og sådan lidt. Det er det, vi skal tjene. Og selve løbet, jo, der har været noget forberedelse på det, men næste gang er det ikke så svært. Der ved vi, hvad vi skal bruge, og hvad vi skal have, og hvor det skal stå henne, og alt det der. Det lærte vi af det første løb, så det bliver ikke så svært næste år. Nu siger du selv, at så længe du er med i juniorafdelingen, så skal det her blive til noget. Men det kan vel gå hen og blive sådan en succes, så det faktisk arbejder i sig selv, ikke? Jo, det er rigtigt. Men så håber jeg så på, at klubben går hen og overtager det, ikke? Vi så startede første gang i år med at sende nogen afsted til Italien på en fodboldtur. Og det er mig væk 47.000, og det er ikke noget, klubben lige kan rive ud af deres budget. Så derfor, som vi forældre, vi blev enige om, så må vi gøre noget selv. Og der har vi, børnene har selv betalt lidt penge, og så resten har vi til at skrave sammen med forskellige arrangementer. Og jeg kunne godt forestille mig, at det kunne blive en god succes for juniorafdelingen, at man siger, jamen hver år sender vi nogle juniorer afsted til sådan en tur. Og de kan så overtage vores idéer, når vi er færdige med som junior, ned i den afdeling som forældre. Så kan de overtage vores idéer, og så kører det videre på den måde, så man selv får skravet de penge ind til den juniorafdeling. Fordi det, de unge mennesker i dag, i den alder, de forlanger noget. Det er ikke nok at sige, at vi skal en tur til Horsens og spille fodbold. De vil skridte videre. Og sådan er det. Men hvordan er det så for jer? Nu er I en forældreforening, eller hvordan foregår det? Og hvordan har I skabt den her kultur omkring den forening? Jamen,
Det hele startede faktisk, da vi startede i puderne. De forældre, der er med der, det er faktisk de samme forældre, som er med nu. Og vi har altid haft et rigtig godt sammenhold. Vi er en, hvad har vi været, en 10-12 forældrepar, som mødes jævnligt og har noget hyggeligt kommet sammen. Og den måde er det skabt, og så er det bare at holde ved lige op til juniorafdelingen nu. Og det er altid, at det er kanon. Jeg håber på, at alle de andre forældre, eller alle de andre afdelinger, også får sådan nogle forældregrupper der, fordi det er sjovt, og det er hyggeligt. Altså, vi holder vel en 3 fester om året samlet. Vi har vores årlige julefrokost, den er fastlagt, og så har vi en påskefrokost, og så holder vi så et sommergilde også. Det er hyggeligt, det er sjovt. Er det noget, man kan anbefale klubberne, at de satser meget på at inddrive forældrene i, omkring det sociale i holdene? Ja, fordi er forældrene ikke med? Klubben alene kan ikke selv skabe en klub. Der skal forældre bagved. Og er de ikke bagved, jamen, så hænger det ikke sammen. Er der ikke nogen til at køre børnene, skal de ikke komme til kamp. Og når man alligevel skal afsted, kan man lige så godt tage en pose rundstykker med, for eksempel om morgenen, og en kop kaffe, og så sætte og hygge sig og snakke med forældrene og alt det der. Børnene kan godt lide, hvis forældrene er med til at bakke dem op. Det er alfa og omega i en klub. Det er simpelthen, at forældrene skal hjælpe til. Ellers skal vi ikke få det til at gå rundt. Men man ser jo tit i dag, at forældrene faktisk ikke er så interesserede i børnenes sport, for de kommer bare og afleverer børnene, og så kører de igen. Er der sådan nogle ildsjæle, der skal til for at få sådan noget op at stå? Jeg vil ikke kalde ildsjæle. Nej, jeg tror, at folk gerne vil, men folk er, hvad skal man sige, vi kender ikke rigtig nogen endnu og sådan lidt. Men det gør man stille og roligt, når man starter ned i puderafdelingen. Det er vigtigt, at man dernede allerede får skabt den kontakt blandt forældrene. Og det bliver holdende ved, op igennem alle grupperne, de skal igennem. Det der var, at vi startede jo. Og det tror jeg, at klubben de har nyt godt af, at vi har været der. Og jeg tror også på, at det er så stille og roligt ved at komme. De kan jo kigge på os og se, at de har det sjovt, ikke? Det er ligesom ved at komme igennem ved alle sammen. Er det sådan, at klubberne de direkte bruger erfaringer fra sådan nogle succeshistorier som jer, og så arbejder videre på og siger, at de punkter skal vi støtte? Ja, det tror jeg. Altså, vi kigger vel alle sammen hinanden over skuldrene og ser, hvordan gør de andre, ikke? Og sådan er det jo. Der sker jo ikke noget, hvis de har gode idéer fra hinanden, jo. Så det er altid. Hvad med de spillere, der nu skal afsted? Hvordan er deres forhold til forældreforeningen, og hvordan ser de på alt det, I har lavet? Jamen, spillerne har kun været glade for det. Altså, de havde valgmuligheden. Enten eller skulle de betale 2.500 selv, eller også skulle de deltage. Og de børn, der skal med, de har deltaget hver gang. Og der har ikke været noget med, der var lige lidt med nogle lodtæller, der var de lidt ked af det. Det kunne vi godt se, fordi de kommer op i en alder, hvor de flår ved at ringe på døren og spørge, om de vil købe lodtæl, men det gik da. Så jo, de har været glade for det. Hvad så nu? Hvornår skal de afsted, og hvad drejer det sig om, den her turnering? Jamen, vi tager afsted i efterårsferien. Børnenes efterårsferie tager afsted om lørdagen. Så ved vi ikke om, efter planen skal vi komme hjem fredag. Men det kan godt være, at vi køber en ekstra dag, og først kommer hjem lørdag. Og der er 3 dages fodbold dernede. Og det er nogle andre hold i Danmark. Og det er, der kommer nogen fra Italien jo, og der kommer nogen fra Tyskland og Holland og Sverige og Norge. Og så laver man en stor turnering. Og så, jeg tror, vi skal spille, er det 4 indledende kampe, og går man så videre, jamen, så kommer man til finalen, og så er det jo godt, hvis vi når så langt. Men for vores vedkommende er det ikke at nå finalen. Det er mere sammenholdet og have det sjovt og give børnene oplevelse. Ja, nu siger du sammenholdet. Er der nogen forældre, der skal med? Hvordan ser du med det? Ja, vi må så indrømme, der er 16 børn, der skal afsted, og vi er 17 forældre, der skal med os. Så der er rigeligt med forældre, der skal med os, ja. Det var lige for, at I kunne stille et forældrehold. Ja, det kunne vi godt, hvis der var noget, der hed Super Old Boys dernede, men det tror jeg ikke lige, der er. Okay. Men altså, det vil sige, at I kan garantere, at det her løb, det kommer op og stå næste år, og Krammermarkedet også kommer med næste år, hvis det står til jer. Det kan vi garantere for. Altså, det kommer. Jeg mener selv, at det vil være synd, hvis den succes, vi har haft, og den tilbagemelding, vi har fået fra løber og fra krammer, at vi ikke udnytter den, så er vi i hvert fald dumme.